håbe på det og slås om fjerdepladsen, eller for den sags skyld sidstepladsen. Og der bliver virkelig gået til den hele vejen rundt. Og ja, Stig har holdt den på 1.35,4 i snit indtil nu. Vanvittig udlæg. Og holder han den tid, jamen så vil jeg sige, at det bliver en god sluttid. Men vi har jo også Brian fra Nyborg, som er kendt for at kan præstere. Spørgsmålet er, hvor vi så har de andre. Erik fra Aarhus er også rigtig godt med. Ligger faktisk på største andenpladsen med Brian fra Nyborg. Har vi nede omkring vores 4. og 7. plads, der har vi jo 4 mand. Og det er rigtig, rigtig tæt. Og hvem der skal have førerstokken omkring 4. pladsen. Lige nu er det videre. Men der bliver virkelig trykket igennem her, hvor vi har de første 3 ind mod halvvejs. Her har vi de første 3 hen over 1000 meter. Og der er virkelig gang i de første 3. De ligger under 1,40 i snit. Det er suverænt kørt. Har vi faktisk vores efterfølger, kan man sige. Vi ligger inden for en længde de 4 efterfølgende. Og der er ingenting, der er afgjort der. Der er et spørgsmål om, hvem der får klaret sig bedst igennem på den 3. 500 meter. Og har lidt at slutte med til sidst. Jeg vil sige, at alt kan nå at ske. Der er en hård kamp imellem René og John Krohmann omkring 5., 6., 7. pladsen. Hvem har mest at skyde med her? Der har vi de 3 første. Vi begynder at nærme sig lidt. Hvem har mest til de sidste 650 meter? Vi er næsten på linje bane 1, 3 og 5. Og jeg vil sige, at det kan faktisk blive hvad som helst. Det kan blive både bane 1, 3 og 5, der snupper sejren her. Det er jo vores senior, der ligger på bane 1, og så er det vores veteraner over 40 på bane 3 og bane 4. De ligger og har en drabelig kamp her. Man må sige, det er stadigvæk stil nede på Kærteminde. Man har ikke tænkt på den her bare flyve. Men de kommer flyvende ned bagfra. Og lidt bag løbet, der har vi stadigvæk en alvorlig kamp mellem bane 2, 4, 6 og 7. Og der er absolut ingenting, der er afgjort nede bagerst i feltet omkring 4, 5 og 6 og 7 pladsen. Men nu har vi altså de 3 forreste. Se en gang op på skærmen. De 3 forreste er fuldstændig lige. Det ligger på 1,39,3. Hvem skal have sejren? Og den tunge. De ligger fuldstændig lige. Og de har 250 meter tilbage. Det er den, der har gælt mest til sidst. Hvem skal presse mest på? Det er fuldstændig vanvittigt. De sidste 300 meter har det ikke lige. Man skulle tro, at det er de 300 kampen. Men det ser ud til, at der er et lille forspring til bane 1 og bane 5. Men de ligger fuldstændig lige bane 1 og bane 5. Der er ikke forskel på trykket med de to. De ligger på 1,38,8. Men her der har vi en spurter på bane 1. Der bliver spurtet. Vi har Erik i mål, efterfulgt af Stig på Kærteminde. De kommer op på